Vi vil gerne snakke om velfærdsstatens interne og eksterne klemmer. Og til at starte med vil vi snakke om den danske velfærdsstatsmodel. Her i Danmark har vi den socialdemokratiske velfærdsmodel, også kaldt den universelle. I denne velfærdsmodel er markedet ikke selvstændigt. Staten blander sig i det for at sikre, at alle har de samme rettigheder, da det er en stor del af tankegangen bag den socialdemokratiske velfærdsmodel. Alle betaler skat, og alle er som så på lige fod, da vi alle har de samme rettigheder til lægehjælp, kontanthjælp osv. Vi betaler dog ikke alle lige meget i skat. I velfærdsmodellen har man det, som kaldes progressivt skattesystem, hvilket medvirker, at de rige giver mere end de fattige, og alle dermed får en lige mulighed i vores samfund. Problematikken med dette kan selvfølgelig også være, at firmaer ikke vil være i landet på grund af den høje beskatning, men det er en anden side af sagen. En anden vigtig ting at nævne omkring velfærdsstaten er dens fordeling af stat, marked og civilsamfund. Staten har meget stort ansvar i den universelle model. Markedet har også stort ansvar, men lidt mindre end staten, og civilsamfundet har mindst. Kendetegnene ved den universelle velfærdsmodel er højt skatteniveau, sociale ydelser, som finansieres over skatterne, høje serviceudgifter, mange offentlige ansatte, alle har mulighed for ydelser, til fordel for folk, der tjener lidt eller ikke har arbejde, og stor omfordeling. Yes. Forklar hvordan og hvorfor den danske velfærdsstat er udfordret både indenfra og udenfor. Ja, først har vi outsourcing, som ofte bliver brugt i sammenhæng med globalisering. Fordi når man snakker om outsourcing, betyder det, at virksomheder flytter deres fabrikker fra et sted til et andet. Hvor man for eksempel kan få arbejdere, der laver det samme arbejde for færre penge, og derved får virksomheden flere penge, uden at ændre på, hvordan man laver deres produkter. Yes. Outsourcing kan også være, fordi virksomheden indser, at man får bedre kvalitet et andet sted, og ikke kun tænke på, hvordan det er billigst at lave produktet. Yes. Og grunden til, at virksomheder ikke har særlig stor interesse i at være i Danmark, er, fordi virksomheder betaler en høj skat, og så er der en minimumsløn til de arbejdere, de ansætter, hvilket gør, at de ikke kan give dem så få penge, som gerne ville. Ja. Okay. Det er derfor, at mange butikker, som f.eks. H&M, får deres tøj lavet i Bangladesh, hvor de ikke har de samme vilkår, som man ville have haft i Danmark. De får alle de små børn til at lave deres tøj, og de skal ikke betale dem så mange penge, som man ville have haft nogle voksne personer i Danmark til at lave. Så, efter man har gjort det, får man et fly eller et skib til at sejle eller flyve tøjet til Danmark for så at sælge det videre. Hvilket leder os videre til klima, fordi når et fly eller et skib flyver eller sejler til Danmark fra Bangladesh, udleder det en masse CO2, hvilket skader ozonlaget, som gør, at temperaturen stiger, hvilket smelter isen og får haven til at stige, som kan forårsage, at der bliver oversvømmet store dele af Danmark og andre dele af verden. Ja, en anden grund til, at den danske velfærdsstat kan være udfordret udefra, det er politisk globalisering. Fordi Danmark det er sådan et lille land, så har vi afgivet suverænitet til overstatslige organisationer, som f.eks. FN og EU. Og det har vi gjort med det formål at få større indflydelse på beslutninger og politik, som kan præge det danske samfunds udvikling. Danmarks medlemskab i EU er med til at øge vores politiske indflydelse på et globalt plan. Men afgivelse af Danmarks suverænitet kan også betyde, at vi afgiver vores magt til internationale institutioner, og dermed får mindre indflydelse. Kulturel globalisering udfordrer også den danske velfærdsstat, fordi den bliver påvirket af kultur fra mange steder i verden. Teknologi har gjort det muligt at rejse ud i verden eller kommunikere med folk på den anden side af jorden. Det er med til at øge den kulturelle globalisering, fordi vi på den måde får kendskab til og bliver inspireret af andre kulturer. Nogle mener, at det kan være en trussel for den danske kultur, fordi den kulturelle globalisering er med til at ændre på de danske traditioner og sproget og vores værdier. Det danske sprog bliver i høj grad præget af det engelske, og vi optager hele tiden nye engelske ord som f.eks. nice og single. Den danske kultur oplever også en amerikanisering, altså den bliver påvirket af den amerikanske kultur. Vi optager på den måde amerikanske værdier og livsstile, når vi f.eks. ser serier eller film som
Friends og The Simpsons. Mange danskere er også forbrugere af amerikanske produkter som f.eks. iPhones. Vi bliver også præget af den amerikanske madkultur, når vi spiser på f.eks. McDonald's eller køber noget fra Starbucks. Danmark oplever også en demografisk udfordring, fordi folk hele tiden bliver ældre. Forsørgerbyrden den er en udfordring, fordi der bliver færre på arbejdsmarkedet til at skabe velstand i Danmark, mens staten så får flere udgifter til velfærdsydelser, og det kan godt blive et problem i fremtiden, hvis udviklingen fortsætter på den måde. For at forsikre det økonomiske fundament for den danske velfærdsstat i fremtiden, så har vi opstillet en række eksempler på, hvad man kan gøre. For eksempel vil mere eksport end import skaffe flere penge til statskassen, så for at øge eksporten og formindske importen, kunne man for eksempel sætte gebyr på udenlandske varer, så det bliver mere attraktivt at bruge sine penge og købe varer i Danmark. Så er der også rigtig mange virksomheder, der vælger at flytte deres produktion til udlandet på grund af den høje beskatning i Danmark. For eksempel er der en griseproduktion, hvor det bedre kan betale sig at flytte deres slagtning til udlandet, og så køre tilbage med grisene igen, når de er slagtet, fordi skatterne er så høje, så man stadig kan spare penge ved at bruge penge på transport, end at have sin virksomhed i Danmark på grund af skatten. Så hvis man i stedet sænkede skatterne i Danmark, så ville det blive mere attraktivt at holde sin virksomhed i DK. En åbenlyst ting vil være at få folk uden job ud på arbejdsmarkedet, så de ikke længere skal have kontanthjælp og i stedet kan bidrage til staten. Og for at løse den demokratiske udfordring, som der er i Danmark, så kan det også være en mulighed at holde ældre længere på arbejdsmarkedet, også så de kan bidrage til staten.